fint trail her i Christinebro. På vej ud til... Shit, jeg tabte noget. Tilbage igen. Husk at lukke lommerne. Nå. Ind til Christinebro skoven. Hvor der er et gravsted nu. Der er 200 års jubilæum, hvis man kan kalde det. Men det blev fejret her i juni i Brødremenighedens regi i det historiske Christiansfeld. Og vi kommer den lige om lidt. En dejlig skov herude. Tit løber i. Og her kommer vi egentlig bare til en kaffepavillon. Meget smuk. Og det hele her, det dufter af terpentin og lindoliemaling. Og ny istandsat. Jeg tror faktisk, der kommer kongelige her og ser stedet. Selve gravstedet ligger nede for enden af stien hernede. Og jeg ved ikke, om I kan se det. Men der er et blomster dernede for at markere fejringen.